Freja, et super ærgerligt nederlag i dag i Viborg. 2-1 bliver det. Hvad var det for en kamp, du så ud fra sidelinjen? Det var en taktisk godt spillet kamp af Lyngby-holdet. De tog virkelig en stor ære i sit forsvarsspil. De var gode på bolden. Vi skaber godt nok chancer til at få noget ud af den her fodboldkamp. Men selvfølgelig er den der anden halvleg, som var mange stops og en frygtelig skade, som vi fik. Vi var måske lidt påvirket af det, men jeg synes, spillerne kørte fint og kom tilbage. Men det er efter skaden, som de får sat lidt tryk på os. Det er 10 minutters periode, som de scorer 2 mål. Et fra hjørnespark og andet efter indlæg fra højre til venstre, og bolden skubber ind i vores fald. Så det var ærligt, men så får vi også igen chancerne til at i hvert fald få et point med, men vi tager ikke de chancer. Så det er jeg træt af. Som selv siger, så bliver det en anden halvleg, hvor der bliver en hel del spilstop, og et af dem var jo desværre på grund af Andreas Bjellands skade. Hvad er status her efter kampen? Status lige nu er, Bjelland er på Viborgs hospitalet her i området, og det overvejer at operere ham allerede nu. Han er brækket, og han var også ude af led, og har der selvfølgelig skidt, og det ser ikke godt ud. Var det anklen eller benet, eller hvad var det, der er sket? Det ved vi ikke præcis nu. Jeg tror, det er faktisk begge dele. Og hvad tænker du om at skulle undvære Bjelland det næste lange stykke tid? Ja, det er svært at sætte op på det. Han er en fantastisk spiller. Han er også en leder i gruppen. Men jeg ved også, at hvis han er længe fra, som ser ud for, at det bliver, så kommer han til med at bidrage med alt, som han har omkring holdet. Det er sådan, som Andreas Bjelland er. Men inde på banen kommer jeg til med at savne ham, men vi kan ikke have det ondt os selv. Vi skal bare rejse os. Så er der nogen anden, som får endnu mere spilletid. Og sådan er det bare. Vi kan ikke gøre noget nu. Det er sådan, som det er. Han er skadet, og det ved vi godt. Men Bjelland kommer til med at gøre alt, som han kan til at hjælpe os.